Ja. Nej, du tror, Per han kommer og hjælper mig at drikke. Skål, kan jeg sige, og tillykke med dagen. Det er bare synd, at det er så langt væk. Ja. Så kører jeg til bageren om morgenen, så kommer jeg med rundstykker. Så kommer han op med rundstykker, og så sidder vi og nyder det. Det er der ende af posen. Så. Jo, Henrik, nu skal I over ved siden af farmor. Du tager far et billede, så skal du over ved siden af farmor. Kom. Kom. Se. Kom, skat. Se far et billede. Så skal du da med, ikke? Du er den mindste barnebarn. Han er over for Esbjerg. Ja. Så sjovt, det er. Den grønne. Snart spise det hele. Nej, du tager dine kødboller også. Ikke? Og så tager jeg over på klassisk radio. Ja. Det er også godt. Mangler du en serviet? Så gør vi sådan noget tryk i tysk fjernsyn, og hører noget musik. Ja. Det her hjemme, det er ikke pengene værd. Nej, der er ikke meget. Vi ser jo aldrig herhjemme. Nej, jeg tror, det er farmors rose. Den har jeg Det tror du. Så skal vi se for den rose i Tirol. Jeg tror, det er farmors. Se. Så skal vi besøge den for. Jeg synes, jeg har det. Ja. Og fuglekammeren. Ja. Det er skøn musik, han skrev. Sælger. Jamen, der var ikke den lille der, der var til Kolding. Det var ikke det. Nej, jeg vil så gerne have fået drallet mine snart til mig. Gå og stå lidt endnu. Den er for hård, vi kan ikke skære i den endnu. Vi skal lige stå lidt. 7,5 kroner per meter. Koster det? Henrik, det er helt livsvarmt, du får det der. Det er en helt formue for mig, mand. Vent lidt, så kan det være, at far han kan. Ja, men den er for hård endnu. Det går mange smalfilm har, ikke? Det bliver et godt billede, det her. Du skal med en. Hvor er der alt for godt på? Det er dejligt, at du skal hjem i arbejde. Hej, jeg er ferie. Jeg har 3 ugers ferie. Ja. Skal du det? Har du også ferie? Ja. Jeg kan godt blive der. Ja. Nå, Jeg tager ud til at støtte. det er jeg siger jo for mig. Jeg kommer ikke så meget mandler mere. Amanda. Jo, vi får en marcipan per livet. Hop. Det er jo mandler. Ja, det er det. Det falder der per livet. Det er sådan noget discount. Og den rundt. Jeg tror altså ikke, I to vi skulle se ved siden af hinanden. Det er noget til. Det er godt. Det er en god kage, mor har lavet. Ikke? Får den maven i morgen.